Good morning! Velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her video. Jeg er i København lige nu, så det er med at få vlogget en masse, imens jeg ser nogle mennesker og laver noget lidt interessant. Jeg og Vinnie er lige taget afsted til en morgenmadsaftale. Martin er i bad. Og så tænker jeg egentlig bagefter, at vi skal smutte ned på bryggen og hente noget lækkert morgenmad. Og så bare smutte hjem igen. Der er sindssygt godt solskinsvejr i dag. Så det ser bare mega, mega dejligt ud, så det kunne være rigtig lækkert med en lille gåtur. Men så far tænker jeg måske lige at lave en bitte kop kaffe. Jeg er lidt tired stadig. Det ser så vildt ud, fordi når jeg står her på afstand og kigger på mig selv, så ligner det synes jeg har mascara på, hvilket jeg lige skal vende mig til, fordi det bruger jeg jo normalt ikke. Men det er jo altså bare, fordi jeg har fået et lash lift, som ser ret crazy ud. Måske lige selv skulle i tøjet også. Jeg har kun joggingtøj på. Så er vi kommet ud og er ved Islands Brygge nu og er på vej til Fars Dreng. Jeg vidste faktisk ikke, at der var en Fars Dreng herude. Men som I ved, så er det en af mine yndlings morgenmadsteder. Jeg så den godt på ret tid. Så der ender vi med at spise noget morgenmad, så det bliver mega dejligt. Og solen er bare fantastisk i dag. Det er fantastisk. Helt genert. Står bare og kigger lige ud. Ja. Bare kig. Og det er lækkert i dag. Ja, det er virkelig skønt. Så det er planen. Det er faktisk længe siden, vi har været ude sådan bare os to. Det tror jeg faktisk, det var nærmest lige dengang, jeg flyttede til Frederiksberg. Ja, nu er jeg besat i arbejde med at flytte. Ja, der betalte jeg ham altid med, så det var nemt. Det ser da lækkert ud. Det er skønt. Det er skønt. Så er vi hjemme igen efter vores morgenmad. Og vi har været hjemme i sådan noget halvanden time, tror jeg. Og jeg er lige ved at sådan... Jeg skal jo ikke rigtig gøre mig klar, men lige fresh mig lidt op, inden jeg skal ind til byen. Men jeg synes, mit hår er sådan lidt tamt på en eller anden måde. Så jeg tænkte, jeg lige vil prøve at putte noget tørshampoo i. Og jeg bruger altid dem fra Batiste, som I ved. Nu er jeg i København, og jeg har ikke taget full size med, men jeg har sådan nogle små travel sizes her, hvor jeg har to af mine yndlingsdufte. Den ene er bare den originale, som dufter sådan lidt af rengøringsmiddel, ret lækkert og friskt. Og så en blush, som er sådan lidt mere flower-ish. Den er meget sådan, jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive, men sådan meget blomstrende, og sådan, den dufter meget lyserødt, som den så også er. Jeg tror egentlig, jeg har brugt Batiste i sådan noget siden, måske jeg gik i 7. klasse, så det er en del år. Men jeg føler bare, at det er rigtig svært at finde en tørshampoo, som gør ens hår fyldigt, hvilket betyder rigtig meget for mig, og samtidig føler, at det sådan frisker ens hår op. Der er mange af dem, hvor man føler, at man sådan har rigtig meget produkt i håret efter, hvor man sådan kan mærke det. Og det er ret meget en smagsag, men det er jeg personligt ikke så glad for. Men lige nu er mit hår egentlig ikke fedtet. Jeg vil bare gerne have noget fylde. Men jeg bruger dem både, når jeg trænger til at vaske mit hår, men måske godt lige kunne trække det en dag ekstra. Eller hvis jeg bare vil have lidt fylde i. Og jeg starter lige med at ruste dem. Så skal det bare sådan arbejdes lidt ind i håret og i hovedbunden, så det lige bliver sådan løftet godt og grundigt op. Man kan også, hvis man har tørshampooen er jo sådan lidt hvid i det, men hvis man har mørkt hår, kan man få en, som er brun. Jeg kan se, at Vinnie har til at stå her omme. Den ser sådan her ud. Den er også virkelig, virkelig smart. Den kan jeg faktisk huske, jeg brugte sidste gang, jeg trængte til at få farvet mit hår igen. Fordi så synes jeg, det gav sådan ret lækkert ombre look, hvis ens hovedbund er sådan lidt brun, når man har fået den her udgroning. Så ser det faktisk virkelig, virkelig cool ud at bruge en brun tørshampoo. Ja, det synes jeg ser ret cool ud, og mit hår det begynder at trænge lidt nu, så jeg tror faktisk, jeg skal have anskaffet mig den brune igen for lige at få gjort det. Det ser ret sejt ud. Men nu er mit hår i hvert fald blevet puffet godt og grundigt op. Og I så selv, hvor let produkt jeg brugte. Det er ret vildt, hvor meget det lige gør. Måske jeg skal have en hårbøjle i. Det ser ret sejt ud, når håret er sådan puffet op. Så nu er mit hår i hvert fald ved at være helt klar. Så vi ses, når det er, at jeg er mødes ved Matti. Hej min skat. Hej. Glad at se dig. I lige måde. Se, hvem jeg er mødes. Jeg ligner sgu en gave, det gør jeg. Det er hyggeligt, ikke? Ej, og så har jeg lige sådan en flaske ind i munden. Og det var egentlig kævlen. Det var kævlen. Vi har lige fundet en sygt hyggelig café, hvor der bare er sådan her lys. Det er hyggeligt. Og tagen. Og så får vi bare lige ned og trinken. Ja. Ja, så bare lige catch up og hygge. Jeg er sgu pæn og dig. Tak skal du. Selv den her. Ej, det er den bedste vinkel. Ned. Din hårbøjle.
en dag, ikke? Ja, den er lige noget for mig. Jeg føler bare ikke, du er så hårdbøjt. Det er jeg overhovedet heller ikke. Det er ret, jeg går i fjerde og skal til men idræt. Jeg går nej, mit cover. Ja, aktivt. Er det fra mobilcovers.dk? Nej, det er fra Holdit. No, hold it. Nå ja. Det er mit askik. Very internet. Ej, laver de også den nye endnu? Ved du, om de laver til Max nu? Det tror jeg, de gør, ja. Ej, de skal bede om. Det er som at jeg holder dit hoved af. Se den med den der blå farvesyrepind her. Nu skøn. Men i hvert fald, så gad jeg godt have, du ved, 11'eren fås i sådan en lidt arnegrøn farve, som bare var mit liv. Som jeg virkelig gerne ville have. Så dengang jeg stod ind og ville kigge på dem, var jeg næsten ved at begynde at græde. Fordi man ikke kunne få den. Og jeg skal ikke have en guldtelefon, det skal jeg simpelthen ikke. Kan man ikke få den mere? Nej, man kan, det er kun i 11'eren, man kan få den. Okay, så du troede også, at 12'eren kom i den grønne? Jeg troede, den kom i den samme grønne. Jeg skal bare arbejde i morgen, det kan man ikke tage. Det er dejligt for dig. Jeg gabe, Marie. Det er mig. Så er jeg videre i programmet, og er lige kommet ind... Jamen, hvad siger man dog? Og er lige kommet ind på PS Bar, hvor jeg er mødtes med... Og Alba, hvor Alba? Alba er hernede. Hej, hej, Mus. No. Og jeg har lige fået en lille gave. Er I klar? A little pineapple. A little pineapple. Så cute. Jeg har nogle øreringe på, som jeg måske tænker, I kan se. De er her. Ej, de er også søde til dig. Så var jeg en lille pineapple, så nu har jeg både halskæde og øreringe. De er bare fucking cute. Alba har en halskæde på. Eller i hvert fald et vedhæng. Så nus. Så nus. Se, hvem der nu er kommet. Den har jeg ikke set i 100 år. Nej. Det er bare hyggeligt. Det er som om det samme sker hver gang jeg vlogger. Jeg kommer hjem efter en dejlig lang dag og skal lige sætte mig i sofaen eller i min seng eller et eller andet. Og så falder jeg i søvn. Så jeg kom altså hjem fra en virkelig dejlig dag med en masse af mine dejlige veninder og venner. Og så lavede Vini og Martin og jeg noget sindssygt lækkert mad. Vi endte med noget tapas, som bare var sindssygt godt. Vi lagde os i sofaen alle sammen med noget te og blandt selv slik. Og satte en film på, jeg tror vi så Mission Impossible, hvilket faktisk var ret god. Meget overrasket over den. Og så faldt vi alle sammen i søvn, alle tre på stribe. Så vi vågnede sådan lidt, alle sammen lidt groggy op og fik børstet vores tænder og bare på hovedet i seng. Så derfor fik jeg altså lige afsluttet vloggen, men det gør jeg nu. Så jeg er rigtig glad for, at I har set med, og jeg har linket til lidt nede i beskrivelsesboksen. Jeg fortalte jo lidt om Batiste, og den her video er jo i samarbejde med Batiste, så jeg har linket til, hvor I kan købe en Batiste. Det kan man i de fleste supermarkeder, jeg tror også de fleste af jer kender det i forvejen. Men hvis der er nogen af jer, der tænker, kan vide, hvad det lige er, det er, eller hvor man kan købe det, så er det nede i description box. Så kan I læse lidt mere om det der. Og så håber jeg bare, at I vil give videoen et like og subscribe på min kanal, hvis I godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Når det er sagt, så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!